Rally Morgen, returopgør mod Santa Coloma. Hvad synes du, vi lærte fra den første kamp i sidste uge? At de er virkelig gode på bolden. Det må jeg sgu være ærlig at give dem. Men vi skal presse højt på dem med høj pres, intensiv pres, og ikke give dem for meget tid på bolden og være passiv defensivt. Så vi skal bare op og lægge et højt pres på dem, så ved vi, at de panikker og ikke kan spille ud af presset. Så, ja. Og der er ingen tvivl om, at det er en rigtig vigtig kampagne for os den her i Champions League. Hvor meget fylder det for jeres spillere? Det fylder virkelig meget. Nu er det et stykke tid siden, vi sidst har spillet Champions League, så det er jo det, vi gerne vil gøre os gældende på som klub, men også som os spillere. Det glæder os virkelig meget, så vi er klar til at give den maks gas. Og hvad skal man være sikker på at være klar til, så man ikke måske ender i en situation, hvor man går ind til opgøret og har den her 3-0-føring, og måske er lidt for tilpas inden kamp? Altså, vi så, hvad der skete sidste år i Luxembourg mod Niederkorn, så vi skal ikke være for tilfredse. Vi skal bare gå ud og gøre de ting, vi er gode til. Som sagt, ikke være for passiv, både i det offensive spil og det defensive. Så vi skal bare gå ud og give den maks gas. Kan mærke på de andre, de også er klar til at give den gas. Så ja, ikke være for tilfredse, selvom vi får en 3-0, og som er et virkelig godt udgangspunkt. Men vi skal bare ud og give den alt, hvad den har. Og for dit eget vedkommende, du har været emuleret i lidt her i starten og to gange på rundens hold. Hvordan føler du, altså, hvordan har du selv i øjeblikket? Altså, jeg har det godt. Det er jo lidt det, jeg har manglet sidste sæson, at være vedholdende. Og nu synes jeg, at jeg har gjort det rigtig godt de første tre kampe. Så det eneste, jeg håber på, det er, at jeg fortsætter med det. Så jeg har det godt, det må jeg være alene om. Men jeg kan have det bedre.